Jeg hedder Maria. Og jeg hedder Emma. Jeg hedder Lauke. Og vi går alle sammen i 1. J på Rosborg Gymnasium. Ja, og vi har mediefag som valgfag. Jamen, jeg har valgt mediefag, fordi jeg synes, det der med at arbejde med film og fortælle historier gennem billeder, det var en spændende måde. Måske anderledes i forhold til, hvordan man fortæller historier i andre fag. Det er et sjovt, anderledes fag, hvor vi er meget ude at producere film, hvilket er meget spændende. Så ja, vi får lov til at bruge skolens udstyr, og det er også ret fedt, så man kan arbejde mere professionelt. Ja, så det er sjovt at få noget teori, og så kunne faktisk bruge det til noget, som ja, så formidle på en anden måde. Så Rosborg er et fedt sted at være. Der er sådan et godt fællesskab på skolen, især til plenum og sådan det der, hvor skolen ligesom bliver bundet sammen. Og Rosborg er et sted, hvor der er plads til alle, og hvor alle er velkommen. Jeg synes også, Rosborg er et sted, hvor man kan udvikle sig socialt, og man kan udvikle sig fagligt. Fagligt, ja.